Perm det er en geologisk periode i Jordens historie, som foregik fra 290-248 millioner år siden. Og Perm er som på figuren også vist den yngste periode i Paleozoikum, som man kan se på figuren her. Man ser det lige ind de i går i Mesozoikum-perioden. I løbet af Perm-perioden der blev der kontinenterne samlet i et superkontinent, som man kalder Pangaea. Og det er det kontinent, man kan se herovre, hvor alle kontinentalfredderne er samlet i et stort kontinent. Øh, og havet udenom, som blev kaldt øh, havet. Øh, Pangea er det største kontinent, der nogensinde har, har eksisteret. Øh, men for 200 millioner år siden, der blev det her kontinent øh, så opdelt. Og det blev opdelt i en nordlig og en sydlig del, som man kaldte Laurasia og Gondwana. Øh, og Gondwana bestod af det, som i dag som kender som Sydamerika. Afrika, Indien, Australien og Anarktiske. Øhm, og når man kigger på billedet hernede, så kan man jo altså sådan se, at det her det er Sydamerika, og det her det er Afrika blandt andet. Øhm, og så var der den nordlige del, Laurasia, øh, som bestod af det, som i dag kender som Nordamerika, Grønland og det, som man kalder Eurasien, som er landmassen, der udgav Europa og Asien. Øhm, havet hedder stadig Pantalla, så havet, øh, bortset fra en i den her, øh, her altså hvis man forestiller, at kontinenterne danner et så ligesom det her øh, hul ind i siden, hvor man kalder det t øh, Når pladerne har bevæget sig rundt for at skabe nye øh, lande eller kontinenter, så har de sådan skubbet mod hinanden og trækket sig fra hinanden og glidet forbi hinanden. Øh, og det er det, man ser over på figur 2, hvor man ser de tre forskellige måder, pladerne kan bevæge sig på. Øh, og der hvor pladerne de blev skubbet sammen, når de har formet de her forskellige øh, kontinenter og øh, lande, og der blev skabt en masse bjergkæder. Øh, og blandt andet blev uralbjergene skabt i, i perioden. Og uralbjergene det er den her lange bjergkæde i Rusland, øh, som strækker sig over 2.000 km. Øh, og man kan forestille sig, at da pladerne de blev skubbet sammen øh, under jordens dannelse, så må der være blevet skabt sådan et højere planniveau på landjorden. Så alt vandet, der ligger på, på landjorden, det kan ligesom dringe ud mod havene. Øh, og det er også det, vi kender af fra i dag, af, hvor der ligesom er det her højere planniveau på jorden, øh, og ligesom der bliver et lavere planniveau ved havene. Nummer to, som er den konstruktive pladegrænse, det er, hvor pladerne rykker sig væk fra hinanden. Øh, og man kan ligesom godt forestille sig, at hvis der er to plader, der rykker mod hinanden, så må der også være to plader i den anden ende, der rykker sig væk fra hinanden. Og her, hvor pladerne er sådan rykket væk fra hinanden, der er der blevet skabt de her dybe grave. Øh, og man kan forestille sig, at det er blevet til have senere hen. Øh, og man kan også forestille sig, at der kommer en masse magma op i jorden, øh, når pladerne rykker sig fra hinanden. Og det har måske skabt nogle bjergekæder øh, på bunden af havet, eller det kunne have skabt sådan en øer. Og den sidste øh, figur, den viser at de transformede pladegrænser, og det er, når de glider forbi hinanden. Øh, og det her, det, den her form for, øh, for bevægelse skaber ofte jordskælv. Livets udvikling. Tidlig perm. Øh, I permperioden, der kom de, øh, de første frøplanter. Øh, vi kalder dem nøgenfrøde gengård, og, øh, og der kom næv insekter. Øhm, som er insekter med foldevinger, øh, altså for eksempel billeder. Øhm, og i, øh, i den her tidlige permperiode der prædedes øh, floraen stadigvæk af grupper fra øh, fra karbontiden, altså øh, ehm og de her kæmpe padder, altså kæmpe store padedyr øh, og træbregner. og og så videre Som i dag er slægtninger til, uh, til de nøgenfrøde Og nogle af de dyr Som, uh, som var i den her tidlige permperiode Det var, uh, var Lignende dyr af, af de her um, Som uh, Som vi ser den her i midten Den her etafosaurus som, uh, som ligner Meget af dinosaurerne Som kommer i uh, I trias og jona perioden Efter der var den her massive udryddelse, og, øh, og mange af de fleste af de her arter blev så udryddet, men man kan godt, man kan godt øh, drage sammenligninger fra, fra dem her dinosaurer, som som udviklede sig bagefter. Ja, den sene perm, der, øh, der har man fundet fossiler fra, øh, fra Voltisækø, øh, hvorfor alle no nåletræer på, på den nordlige halvdel i dag nedstammer. Og, øh, i den her sene der øh, der dominerede øh, den, øh, de nøgnefrøde træer, altså, øh, altså de her nåle, nåle-træer. De dominerede plantesamfundene øh, med bregner og frøbregner. Og nogle af de her nøgnefrøde havde altså kogler og grene med, med nåle omtrent, øh, som nutidens nåletræer træer Ved afslutningen af Perm, der oplevede verden en, øh, en masse udryddelse i, i enhed til øh, uset skala. Øh, hvor over 90% af alle arter forsvandt på, på meget, meget kort tid. Øhm, og i havet, der blev omtrent 95% af alle arter udslettet. Trilobitter, havskorpioner og mange arter af koraller og mosdyr, øjler, insekter og planter, de forsvandt altså for altid. Og øh, periodens afslutning, den, den markeres altså med, med den mest voldsomme uddøden i, i jordens historie. Øhm, hvor i havet, hvor cirka 95 96 procent af alle arter, de er døde, og 70 procent af de landlevende arter, hvor øh, Simon bagefter vil komme nærmere ind på hvorfor. Så kan vi se de her grafer, som øh, den første graf herovre til venstre, som øh, som viser altså øh, extension, altså udryddelsen øh, i procent, og så øh, han er y-aksen i øh, millioner af år før vores tidsregning øhm, og her ser vi slutningen af PERM hvor den, øh, der skete en kæmpe procentvis udryddelse af, af mange arter øhm, og herover til venstre hvis vi zoomer lidt ind på den der kan vi se den er fin fordi den viser i øh, de forskellige perioder hvordan øh, hvilke arter der, der var dominerende i i den tid, hvor vi kan se her nederst den lyseblå, øh, hvor det er den permiske periode, hvor der, der er mange reptiler og og som så uddør så øh, i de næste perioder, hvor der hvor der opstår øh, forbedrede, øh, forbedrede reptiler, nemlig dinosaurerne. Og ja, så har vi lige den her graf her fra første side, som viser øh, som viser lidt det samme øh, med den udryddelse der var øh, imellem Perm- og Triasperioden øh, Her i denne hernægtsaksen øh, Millioner af år før vores øh, tidsregning Altså 250 millioner øh, år før, før i dag øh, Ser vi en, øh, en kæmpe degradering i antal familier af, af arter Både plante og, og dyre Familier den, den grønne her Med af de, de mindste men. de mindste arter, og de blå her de større, hvordan de har en kæmpe... Ja, ja nu vil jeg så tale om klimaet her i Permperioden. Og klimaet her i Permperioden, det er jo kendt for sine ekstreme vejrforhold. For eksempel så skinnede solen kun med 97% af det nuværende lysstyrker, og døgn var kun omkring 22 en halv timer langt. Og ja Atmosfærens CO2 indhold Det var også bare helt i bunden. Det var næsten lige så meget CO2 i luften som der er her i dag Hvilket er meget lavt Dog så steg det I sidste fjerdedel af perioden Hvilket var hen imod krigstidens maximum Og fordi Pangea Var sådan en kæmpe kontinent Var klimaet meget forskelligt Som vi også kan se her på den her Surface temperature figur som vi har øh, I syd var det koldt og tørt. Og ja, så kystområderne var varme og fugtige. Altså man kan godt se her på syd der, er så meget koldt. Og grunden til, at landområderne var så varme, er på grund af datidens monsun, som vi også kan se her på den her figur. Fordi landområderne blev opvarmet, så steg den varme luft til værs og dannede lavtryk. Og ja, som man kan se her på tegningen, så ja, den varme luft fra havet, vil så derfor forsøge at udlyne lavtrykket, og så vil der danse en monsun. Og det der fortsætter så resten af perioden med kun få temperaturudstigninger undervejs. Og øh, ja, og Pangea bliver så delt i to her i slutningen af perioden. Og ja, i slutningen af perioden bliver 95% af alt dyreliv udryddet. Og her har vi så en illustration af, hvordan det kunne have set ud i perioden, da alle dyr blev udryddet, og illustrationen her er så fra Danske dinosaurer DK, som I kan se. Ja, man ved ikke helt, hvorfor der kom så stor øh, destruktion lige pludselig, men det tænkes, at øh, vulkansk aktivitet har spillet en rolle i det. Fordi vulkaner, de, vulkanerne, de sendte jo en strøm af CO2, giftige gasser og partikler ud i atmosfæren. Og de her kraftige drivhusgasser, som kan have forårsaget, at temperaturen stiger dramatisk. Og det er påvist, at den globale temperatur steg 5-10 grader. Og smeltningen af Sibiriens permafrost kan også have frigjort store mængder af metan, som er endnu en kraftigere drivhusgas end CO2. Og på grund af nogle omstændigheder bliver Pangaea to som jeg skrev det i previous slide, øh, hvor den nordlige del kaldes Laurasia, og den nordlige del Gondawa. Og Danmark ville så cirka på den femte nordlige breddegrad, og der var et ørkenagtigt klima der.